Hvor mange gange ser drenge porno og onanerer? Fortæller I jeres venner, når I vil med en pige? Cool, as you feel good, prøv bare at se min nye dames good. Skal man tage det som en afvisning, hvis I ser en snap eller en besked, uden at svare på den? Det er lige på sofaen, den. Græder drenge, når de er alene? Hvad er det mest uschammerende, en pige kan gøre? Nej, du skal med mig. Er det nu, Laura? Det er nu. Okay, er I klar? Ja. Yeah. Vi filmer. Okay. Glæder jeg? Ja. Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til denne video. I dag der skal vi lave noget mega sjovt. Jeg sidder sammen med Sander, Jonas og Mark. Og jeg har spurgt jer på Instagram, og I skal bare fyre den af alt anonymt. Og så skal jeg altså stille drenge spørgsmål, som piger ikke tør stille drenge. Skal vi lige have noget alder på? Det er måske meget godt. Hvor gammel er du, Sander? Jeg er 19. Nej, fuck, jeg er 18. Det lyder ordentligt selvsikkert. Jeg vil gerne være 19, okay? Jeg er 24. Nej, 23. 24. 23. 18. Og 19. Ja, 19. Subscribe, like, comment. Det er den 19, jeg sagde. Okay, vi tager det første spørgsmål her. Lægger I nogle gange an på piger, uden at være reelt interesseret? Nej. Nej. Jo. Ja. Ved jeg ikke, det er meget sjovt til at pisse på piger engang imellem? Sandt, ja. Ja. Jeg har da også flirtet med en pige. Ja, altså, I sjov, ikke? Jo, ja, sjov, jo, sådan, jo, hvor jo, jeg ikke sådan reelt ikke var interesseret i at være sammen med at flirte med en sådan der, i hygge. Ja, men ved pigen, at det bare var for sjov? Sikkert ikke. Okay, så I to gør ikke så meget, du gør? Nej, nej, ikke mere, ikke mere. Hvordan ved man, at en dreng er vild med en? Det kommer sgu ind på, hvor gammel man er. Ja. Jamen bare tage udgangspunkt i jeres egen alder. Men man liker flere pigens billeder på Instagram. Også de gamle billeder. Ja, drengen sådan for eksempel inviterer ud, eller bare sådan spørger dig, at vi skal hænge ud og sådan noget, og være sammen, og hvor tiden er givet for dig, så må han jo være vild med dig, tænker jeg. Det er som at skrive godmorgen, mand. Ja. Kan I bedst lide piger med meget sexerfaring eller ingen sexerfaring? Ja, bare sådan generelt. Ja. Synes, så vil jeg hellere have, der er erfaring, og der ved, hvad hun laver, end jeg kommer hjem til en, der ligger som sydstjernen, ikke? Så må du bare tage styringen. Ja, ja. Det er også rigtigt, men det er også bare nede nogle gange. Så det lyder lidt som om, du bare er dogen, faktisk. Ja. Brian ikke lige inden I tager hjem, så hey, har du ingen erfaring inden for det her? Hvad lever lidt du i? Betyder højde noget? Ja. Ja. Hvorfor? Jeg vil helst ikke have pigen højere end mig. Okay. Men ellers så betyder det ikke så meget. Nej. Okay. Skal man tage det som en afvisning, hvis I ser en snap eller en besked, uden at svare på den? Hvis du bare, hvad skal du på fredag? Skal vi se på fredag? Ja, det er nederen. Hvis den bare bliver åben, ikke? Så pænt meget en afvisning. Ja. Ja. Nogle gange glemmer man også at svare. Altså, jeg kan godt måske, hvis man for eksempel, lad os sige, du sammen med drengen, ikke? Og du lige pludselig ud badet og sådan noget, du hiver telefonen frem, og så åbner du måske snappen hurtigt, og så er der nogen, der råber efter dig. Så glemmer du det eller noget. Ja, det der. Okay. Men hvis de svarer senere hen, så er det... Så er de interesseret. Hvis det er en time, 2-3 timer, så kan det være, at de har glemt det. Overtænker drenge lige så meget som piger i forhold til deres forhold eller crush? Det tror jeg faktisk, ja. Er I bare sådan 2 plus 2 er 4? Eller kan I godt finde på at være sådan... Nogle ting kan godt virkelig sjæle, når man tænker over det. Ja. Hvad kunne det være for eksempel? Jeg forstår ikke rigtig helt spørgsmålet. Overtænker noget, altså overtænker noget. Du overtænker lidt. Lad os sige, hun skal et eller andet, og så ser på mig, at hun laver noget andet. Så tænker hun sig, hvorfor gør hun på den måde overtænker forskellige situationer. Ja. På den måde. Ja, okay. Ja, det kan man godt komme til. Okay. Ja, man kan godt komme til det. Ja. Okay. Hvad er det mest uschammerende, en pige kan gøre? Kan gøre? Spyt. Gøre? Bare sådan... En rigtig grøn hånd. Det er rigtig uschammerende, hvis en pige har sådan rigtig håndværker... Eller ja. Havnearbejder-attitude. Ja. Okay. Sådan noget, som om hun er en af drengene, du ved sådan, hvad sker der, gutter? Det synes jeg altså lidt. Ja, det er sgu også uschammerende. Hvad med dig, Sander? Ryge meget. Ja, rygning, det er også uschammerende. Nej, men godt, det er fint og ikke let, hvis det er. De kunne jeg hele tiden. Går drenge meget op i pigernes undertøj? Altså, det er da mest frækt jo, hvis de har g-string på eller et eller andet frækt undertøj. Altså, hvis I har været sammen med en pige, kan I så huske dagen efter, hvad farve undertøjet var? Nej, det kan jeg ikke. Det har jeg sgu ikke tænkt over. Ingen gang farve? Nej. Vil du da? Det kommer af, hvor fuld man er. Hvis nu jeg er sammen med en eller anden, hun har det sygeste frækkeste undertøj, så siger jeg til drengene, så siger jeg, prøv at hende der sammen i går, at hun havde det frækkeste undertøj. Hvis hun går efter en fuld lingerie, ikke? Ja, ja, sådan noget, du ved. Bodystocken, så kører det. Så når det er ekstraordinært, så ligger I mærke til det, men ellers ikke? Nej. Kan du ikke huske så meget? Kan du huske, hvad du lavede i går? Nej. Fortæller I jeres venner, når I vil med en pige? Ja. Ja. Jeg tror, det første, du deler det med, det er din boys. Ja. Shit bro, man, jeg synes du kunne være pæn og sådan. Cool as you feels good, prøv bare at se min nye dames good. Og hvis jeg begynder at blive rigtig, rigtig seriøs, så snakker jeg med min familie om det. Giver hende med hjem og sådan noget, til middag med familien og sådan noget. Først møder forældrene, så tror jeg, det er sådan, at vi er blevet seriøst. Men I skal da vel regne med, at drengen alt, du snakker om det. Ja. Det tror jeg, piger tror. Det gør okay, vi snakker om, og hvis vi vil med en pige, så snakker vi meget om det. Der var der en, der ville sige, hvad fanden, Mark, man? Hvorfor kan du se, hvorfor har du sagt det til os og sådan noget? Ja.
Og så snakker man lidt om, hvad så er det? Er det ok, hvis en pige ikke vil have sex første gang, man sover sammen med en fyr? Ja. Ellers så er du voldtægt, er det? Nej, men altså sådan... What the fuck, Sandra? Sammen med en eller anden, du ses med, oven i gider have sex første gang, I sover sammen. Ja, det er fint. Er det, er, er det noget, I tænker dårligt om? Eller nej, det tænker jeg ikke. Hvis det er noget, hvis det er en pige, man kunne se fremtid med, eller se... Ja. Så er det faktisk smart. Ja, men det er nervøst, du hører ikke med hjem fra byen, og så hun bare gerne vil ligge. Det er rigtigt. Man skal også passe på at finde sende forkerte signaler sådan der. Præcis. Ja. Fordi så man skal ikke være narrefisk. Nej, man kan blive, så kan man godt blive lidt pissed. Okay, men overordnet så er det selvfølgelig helt okay. Ja, det er helt okay. Ikke? Jo, 100%. Hvorfor er drenge så umodne? Umodne? Shit, man. Jeg tror ikke, vi er mere umodne. Når vi er alle drenge sammen, så går der bare hule med din hule. Ja. Jeg tror også, at vi er drenge til at være lige så seriøst. Nej, jeg tror bare, vi hygger os bare og tager lidt mere pis på det hele. Ja. Men det kommer vel også bare rigtig meget an på sådan ens personlighed. Ja, ja. Ja, det er også det er forskelligt for personen. Ja. Føler også drenge måske lidt mere modne, når de er alene med en pige? Ja. True. End hvis vi er ude på en café og sidder og troller. Ja. Back to the roots, ikke? Hvorfor lugter drengen til deres hænder, når de har hævet sig selv i banditten? Det gør vi sgu da. Hvad er det for en fyr, der var sammen med? Så du har aldrig stukket din hånd ned i bukserne, og så ligesom... Nej. Okay. Super. Lurer du? Ja. Det har jeg også. Ja, det har jeg faktisk. Ja, det er ikke noget, man gør. Men det er ikke noget, man gør bevidst. Nej. Så står man lige sådan der, du er helt sweaty board, og så... Ej, det gør jeg ikke, Jonas. Det er det samme som, hvis man lukker sådan armene. Ja. Ej, det er ikke helt det samme. Er det bedst, hvis en pige er genert eller meget udadvendt? Det vil sige, det tror jeg, det er individuelt. Ja, det er det faktisk. For sådan her kan godt blive kedeligt. Så virker det bare også bare, som om de ikke gider snakke med. Ej, jeg kan godt lide, hvis de er udadvendt. Ja, det gør jeg også godt. Nej, det er ikke fordi, de skal stå og kaste tøjet ind til en fest og sådan noget. Det er ikke, man skal være udadvendt og lige til at snakke med, og sådan, så man også kan være sammen med sin kæreste og sine venner samtidig. Yeah. Kigger I meget på hinandens peniser, når I tisser i pissoir? Når I tisser i pissoir? Hvis der er fire pissoir, ja. Og to af dem er optaget, og der er et imellem, så går du ikke over og stiller dig i midten af dem. Så det gør man ikke, så venter man. Men når du har en ordentlig svæbel, du bare går over ligeglad og bare hænger den. Det er det, jeg gør. Jeg er ligeglad. Hvis det er ens bros, kan man godt. Ja, hvis det er ens bros, kan man lille fodbold derovre. Så kommer man lidt. Jeg svarer lidt sværkamp Ja. Så har jeg også pisse over krydset. Ja, pisse over krydset. Så står vi der og pisse over krydsen. Så står vi og tisse over krydset på natklubben. Det har jeg også gjort. Ja, natklubben? Ej, hvor må det svine meget. Synes I, at menstruation er ulækkert? Ja. Sandt, da? Jeg er glad for, at jeg ikke får diller eller blod ud af mine diller. Det er tror jeg ikke, drenge tænker om, det er nok ikke bare sådan der. Men hvis I skal bringe op, skal jeg med en tampon eller sådan i offentligheden, så find det et sted, hvor det er. Ja, fordi jeg har fået kommet ud på offentlige toiletter, hvor der ligger brugte tamponer. Ja, så det mister lige gennem. Lige pakke den ind. Hvad ligger I mest vægt på, hvis I skal være kærester med en pige? Loyalitet. Ja. Respekt. Ja. Begge parter skal også have plads til at kunne ses med deres venner. Ja. Ikke alt for sjovt. Nej, ikke alt for sjovt. Det kan dræbe et forhold. Ja. Der skal ikke være for meget kontrol i forhold. Nej, men er to mennesker, der finder ud af, eller sådan vælger at være sammen. Man skal ikke være én person. Nej, præcis. Det skal ikke være sådan, det skal være klogt sagt. Laver. Så bare sammen sådan en det form, ikke? Den ene med den anden, og den anden med den anden. Fuck, der var team, mand. Der er team nu, skat. Nej, du skal med mig. Græder drengene, når de er alene? Jeg har sgu grædt. Til The Notebook alene. Jeg har også grædt til hvad det hedder, X-Factor Golden Buzzers der, hvor han kommer ind og fortæller hele sin livshistorie. Får den Golden Buzzer, og bare, oh my god. Vi er bare gerne det der, ikke? Og så får de Golden Buzzer, mand. Direkt til live shows, mand. Kom, mand, ikke? Det er okay at græde som dreng, okay? Ja, græde ud. Kan fatte det? Græde ud, det er rart. Har en piges body count en betydning? Kom an på, hvem det er. Nej, det synes jeg ikke, fordi så er det ligesom at slot shame. Ja, det kan man heller ikke. Det er ikke nogen afgørende faktor for. Nej, det kommer jo igen ind på personen jo. Det er også det. Ja, synes jeg 600, ikke? Så det godt være sådan, det er ikke noget med sådan her, har en afgørende faktor. Nej, det har det. Det er ikke sådan her, fuck, hun er sammen med mange, det er magt. Men jeg synes ikke, man... Det kommer ikke ind på... Hvis en dreng selv har været sammen med mange, så kan man ikke. Nej. Så er det ligesom at være dobbeltmoralsk, ikke? Ja. Altså, vi er 2020 nu. Hvis piger har lyst til at være sammen med en, så skal I bare være sammen med dem. Hvad hvis de har været sammen med få? Hvis de kunne have været sammen med en, du ved, at de har haft en kæreste 7 år, det lige kom ud i forhold, og sådan en person før. Så hvad? Ja, så er det også sådan lidt, du ved, når man skal være sammen med en. Hvorfor? Ja, det er ikke sådan. Nej, det tænker man sgu ikke over. De har også 7 års erfaring. Ja. De er jo nok erfaring fra den samme person. Ja, men det er jo måske... De er nok udforsket eller et eller andet. Hvordan giver man en dreng det allerbedste førstehåndsindtryk? Bare vær selv. Vær grineren. Ja, svær. Vær smilende, mand. Vær smilende. Imødekommende. Vær at være arrogant. Ja. Alle folk er jo sjove at være deres måde, jo. Ja. Om det er så udsynsmæssigt, eller hvad det er. Der findes ikke noget bedre end en rigtig sød og glad pige, som er. De må også gerne selv starte samtale, for jeg synes, det er ofte sådan en drenge føler, at de skal føre samtalen på en eller anden måde. I må også godt skrive først, det elsker drenge, jeg svær. Okay. Også give dem komplimenter.
Nej, nemlig sådan ærligt. Om bare sådan, dag og kigge sig ind. Det er ikke så tit, man hører pige give en kompliment i byen, for eksempel. Ja, det er det. Ja. Ja. Godt ud af fede sko, mand. Man kommer ind med fede sko. Er drenge også nervøse, når de skal på første date, og fortæller I så jeres venner efterfølgende? Fordi det gør piger her meget. Jeg ringer op til min bedste ven. Så ringer jeg lige til Bruce og siger, så er jeg skal på date. Ja, det gik sgu bare, og så snakker man lidt om det og sådan. Mange drenge kan godt være nervøs for, om det bliver akavet, men det ved jeg ikke. Det tænker jeg ikke over. Nej, det gør jeg heller ikke. Det er også fordi, jeg synes... I er også alle tre meget udadvendte. Ja. Eller sådan, I er ikke de mest genelle drenge, jeg nogensinde har mødt i hvert fald. Nej. Og det er en kompliment. Ja. Hvis I skal i biografen, ikke også? Så tag biografen først, og så tag ud og spise, fordi så kan jeg altså snakke om filmen. Så hold det lidt spændende ved at ikke skrive sammen hver dag, jeg snap sammen og hele tiden. Og det ikke ses hele tiden. Bare sådan måske lige til hvad, så skal vi ses deroppe. Hvis det er søndag, jeg aftaler mødes mandag eller onsdag eller andet, så bare måske mødes. Eller lad mig skrive for meget sammen. Det her er nok det spørgsmål, jeg har fået flest gange. Hvor mange gange ser drenge porno og onanerer? Altså, jeg har ikke engang fået tip af Mark, imens jeg er teenager, mindst 2 gange om dagen. Har du fået det tip af Mark? Nogle gange kan det bare godt gå et par dage, før man gør det. Ja. Altså, hvis man nu er meget aktiv, man er ude hele tiden, og sådan, så har man ikke tid til det. Men man skal ikke se for meget af det i hvert fald. Man får et helt twistet syn på det der, hele det der sex og sådan noget, synes. Altså i forhold til porno, eller hvad? Ja. De har jo sådan nogle her. Og pigerne, de ligner jo altså, alt er jo lavet på dem og sådan noget. Præcis. Pigerne er jo kraftedeme, de er vant til alle mulige syge ting. Og så møder du sig ind i virkeligheden, og så er det slet ikke sådan derhjemme. Det gør de lige pointerer det, synes jeg. Fordi man må gerne se porno, men man skal bare huske, det ikke er virkelighed. Ja. Jeg gør det en gang om dagen, hvis jeg kan komme til det faktisk. Lige om aftenen, du ved. Ja, den er god at sove på om aftenen. Ja. Der er en, der spørger her, er det rigtigt, at alle drenge bedst kan lide totalt slanke piger? Nej. Overhovedet ikke. Igen, det er individuelt. Ja, det er. Så man kan ikke skære alle over en kamp, vil jeg sige. Nej. Nogen er til noget, og nogen er til noget andet. Ja, præcis. Er drenge lige så bange, som piger er i forhold til første gang, de skal have sex? Prøv at drenge mere nervøs. Ja. Første gang, altså første gang nogensinde. Ja. Jeg tror, der er lidt mere pres på drengene. Ja. Jeg kan huske, jeg var meget sådan der i starten med at tænke, hvad fanden, den står nok og kan jeg finde ud af, gør det rigtigt og sådan. Men lige pludselig, røg den ind. Jeg tænker, hvad er det bare det her? Man kan godt give skud til chatten. Prøv. De ser det. It's okay to cry. Mænd snakker faktisk sådan, ikke nok om deres følelser. It's okay to cry. Og husk, det er okay at græde, okay? Ej, det er så grineren, når man laver det. Nå, men det gør de sådan sted. Jeg håber, I vil nyde den. Jeg har lagt alle drengenes Instagram og Twitch i beskrivelsen, så vi kan tjekke ud, hvis I har lyst. Skud til chatten. Er der mere? Det er okay at græde. Hashtag, det er okay at græde, okay? Det er okay at vise følelser, selvom man er en mand. Præcis. Jo, det er. Har du lært noget af den her videocenter? Det var i hvert fald alt, vi havde til jer i dag. Jeg håber selvfølgelig, som altid, at du har det mega godt, at du får en god dag, og at vi selvfølgelig ses i min næste video. Be nice, stay curious. It's okay to cry.